Der er en årsag til, at stegt flæsk med persillesauce, det altid er libitum på kroer i Jylland. Det er fordi, det er nemt at lave, og så er det fordi, det er mega billigt. Så lad os lige tjekke, om de er sprøde. Åh, det er de. Så er der stegt flæsk med persillesauce. Den er den sejr, jeg skulle med.